I'm so fresh, you can suck my nuts. I'm so fresh, you can suck my nuts. Swag. I'm so fresh, you can suck my nuts. I'm so... Ja, vi har kun lige Miklo her til at starte med. Kan du ikke lige gå over og hente ham der Ahmed derovre? Er der nogen derovre? Jo, det gør jeg. Nå, Miklo, hvis du bare lige venter her, for jeg skal lige være den... Hvad fanden? Ej, det mener du fucking ikke. Ej, Miklo, tag lige dem her, og hvem er det, der gør det her? Miklo! Miklo! Ja, det er klart. Var det dig, der gjorde det? Nej, jeg er blevet fandme også. Ej, seriøst. Fuck af. Han er sat med sig, ham der har gjort det. Ja, det vil jeg fandme også sige. Løb, gutter, løb! Løb, gutter! Løb! Ej, nu stopper du! Okay. Godt nok, er vi klar, eller hvad? Jeg siger, fik du noget der? Ja, det gjorde jeg. Hvad satan? Så har jeg nummeret. Jeg fik en fin GPS, og nu står der en igen. Men nu stopper det kraftedeme. Godt så, ind. Nu stopper det kraftedeme med det sørger på. Skal vi fyre op i noget musik, eller hvad? Nej, jeg ryger ud af flyet. Men for helvede. I'm so fresh, you can suck my nuts. I'm so fresh, you can suck my nuts. Swag. Tror jeg. Det har mere. Han blev eksploderet af den der tank, der står derovre. Prøv at se her, jeg står her med lille tudefjes, han hilder. Han tager en billede med ham, og så skal med du se. Ture, jeg skal... 2 sekunder, jeg skal lige have en selfie med Ture. Hvad? Hvad for noget? Hæ? Au. Hylder dagen, så må vi knække. The fuck? Ja, det Jeg har ikke lyst til at leve mere. Det er også træls. Ja. Du har... Der var mere gaver på ting. I'm so fresh. Det troede jeg. Hvorfor bliver jeg sådan strips? Hvad er der en modder? Modder! Fucking som strips af, altså. Jeg bliver sursmart. Whoa, calm down, Jamal. Don't pull out the 9. Chase var skudt 5 gange af en modder. Fuck dig, din lille panserkæld. Jeg håber, du bliver knaldet af din mors panserlort. Du bliver knaldet af din mors røv. Jeg skal nok. Så de strips. Hvad laver du? Hvad fuck laver du? Ej, hvor er du dum. Hvorfor er det, du er i et bur?